jeg har på website, det har været interessant for mig at følge med i at skrive mig en ny indsigt i nogle ting, som jeg ikke har tænkt over. Så jeg har faktisk glædet mig lidt til at komme og mødes med jer i dag og høre som jeres meninger om nogle af de ting, fordi at, som vi sikkert alle sammen ved, jeg ved ikke om vi alle sammen er gift med Thailand, men jeg må på en eller anden måde have kontakt til Thailand, så er det et rent og skært minefelt i det her land og forske i det her område. Både i forhold til dem, som har kontakt til Thailand til daglig, og i forhold til Thailand selv, men også på sådan et højere niveau i forhold til organisationer og sådan noget. Der er så mange myter og forestillinger om, hvad alt det her det går ud på, så jeg er vant til at få nogle år sådan ud. Så jeg håber, at vi kan have en god diskussion i dag også. Skal vi starte med at slukke mobiltelefonen? Jeg troede, jeg havde sat den på tavs tidligere. Okay. Men i hvert fald, jeg vil bare lige kort fortælle lidt om, hvem jeg egentlig er. Jeg kender mit navn, jeg hedder Signe. Jeg er socialantropolog, og jeg arbejder lige nu på Danmarks Radio på en film, der kommer til januar om Thailand og kvinder i Danmark. Som jeg håber, I vil se til januar, så det bliver rigtig spændende. Ved du, hvad filmen kommer til at hedde? Vi tror måske, den kommer til at hedde Kontrakten, men det er en arbejdstitel. Men jeg kan lægge det ud på websitet, når det er sådan, den kommer, så kan I følge med i den. Og så underviser jeg på forskellige universiteter i globalisering og migrationen og Sydøstasien. Temaer omkring Sydøstasien. Og holder foredrag. Mit udgangspunkt for at gå i gang med at undersøge det her med thailandske kvinder, er egentlig et fokus på udviklingshjælp og migration og fattigdom. Så det har egentlig ikke været så meget ægteskaber eller Thailand som sådan. Jeg blev bare mere og mere interesseret i Thailand, fordi at det er et rigtig godt eksempel på nogle af de ting, der foregår i forhold til kvinder og kvinders rejse og sådan noget. Og så har jeg så lavet to undersøgelser. Den ene har jeg lavet i Nordjylland, og det startede jeg med for 4 år siden. Og så har jeg lavet en i Thailand. I Saren, i en lille landsby, der hedder Yukam, ikke så langt fra Nakhon Ratchasima. Det er sådan de to, jeg har lavet. Og den første tager fokus. Den første undersøgelse var især omkring ægteskaber, og den næste har især handlet om, hvordan de penge, som kvinderne sender hjem, hvorvidt det egentlig bidrager til udviklingen, eller det gør. Og så har jeg blandet mig i debatten herhjemme i Danmark, og bliver tit ringet op med journalister med alverdens mærkelige spørgsmål, fordi der desværre ikke er særlig mange herhjemme, som beskæftiger sig med thaier sådan bredt. Der er faktisk næsten ingen undersøgelser, der er lavet af det. Dem, der er lavet, handler altid om prostitution på Vesterbro. Og det gør, at det er altid de spørgsmål, som jeg også får. Altså, så jeg skal altid prøve at sige, jeg skal altid prøve at hive den hen i en anden retning, hvis der er sådan, de ringer og siger, der er en procentdel, der beskæftiger sig med det, der er også en kæmpe stor procentdel, som ikke gør. Så det er en del af det at være i et minefelt og beskæftige sig med thaier, det er, at prostitution er altså noget, der bliver hældet med. Det vil jeg også komme ind på senere. Men jeg tænkte på i dag, at jeg vil komme ind på 3 ting. Det ene er, at jeg vil komme ind på de undersøgelser, som jeg har lavet, hvad jeg sådan er nået frem til. Det handler især om at punktere en hel masse myter. Som der er i de danske medier, og som folk i det hele taget har om alt det her. Og så vil jeg komme lidt ind på historien i Thailand omkring kvinders migration. Og så vil jeg komme ind på Thailand, hvordan Thailand egentlig stiller sig til det her, for det er faktisk ved at udvikle sig til et rigtig interessant eksempel på hvordan lande de prøver at få fat i nogle af de penge, som migranter sender hjem. Og samtidig diskutere det på sådan en meget umoralsk måde, synes jeg. Det gør de dernede, eller hvad? Det gør de dernede, ja. Okay. Men det kan jeg komme ind på lidt senere. Men jeg synes, det giver sådan en lidt sådan mere bred viden om, hvad der foregår. Og så tænker jeg på, at vi kunne tage en diskussion og spørgsmål til sidst. I må gerne stille spørgsmål undervejs, hvis det er sådan, hvad de har lyst. I alt så har jeg beskæftiget med det i 4 år, og jeg har en kontakt netværk på omkring 100 thailandske kvinder, og nogle af dem er gift. Nogle af dem, de fleste er gift. En del af dem er skilt. Nogle har erfaringer fra prostitutionsmiljøet, nogle har absolut ikke. Det er en meget blandet gruppe. Ja. Hvad fik dig til at interessere dig for det her?
I første omgang så er det fordi, at jeg havde en kontakt. Jeg kom oprindeligt fra Jylland. Og så var jeg på noget familietur derovre, og så var der en, der fortalte mig, om jeg godt var klar over, at der boede en masse thailandske kvinder på Mors. Og det synes jeg bare lød interessant. Jeg ved ikke, der var et eller andet interessant ved det. Og så tog jeg landbussen for 4 år siden op til et sommerhus, jeg havde lejet på Mors. Og så havde jeg sendt breve ud til alle dem i telefonbogen, jeg kunne finde, der havde thailandske. Det er fordi, det er forbudt i forhold til registerlovgivningen at gå via det offentlige. Så jeg skulle finde alle mulige måder. Og jeg ville ikke gøre det via en social organisation. Fordi at det er der første mange tager, eller så gider de ikke at tale med en, hvis man kommer af den vej. Og jeg ville også komme uafhængig af nogle forbindelser. Og så lejede jeg det her sommerhus, og så boede jeg deroppe, og så tog jeg havde ikke kørekort på det tidspunkt, så jeg tog bare rundt og besøgte alle de her thailandske kvinder, der bor der. Og lige så snart man får lov at komme ind i miljøet, så ruller jeg til et bold. Så snakker de. Ja, vil du ikke møde min kusine, jeg vil du ikke møde min okay. Alt muligt. Så det er sådan på den måde, det har udviklet sig. Socialantropolog, hvad er det egentlig for en størrelse? Det er sådan en, der studerer kulturer. Hvorfor gør folk i andre lande, som de gør? Ja, det er jo den antropologiske side af det. Ja. Hvorfor gør mennesker egentlig, som de gør? Altså, ligger der så særligt i socialantropolog? Det er fordi, du kan også være, du kan for eksempel også være biologisk antropolog. Mm. Det vil sige, at du kigger på, hvilke knoglelængder man har i forskellige lande, og hvordan har folk så vandret. Man kan være det. Man kan også kigge kulturantropolog. Det er mest, at man kigger på, f.eks. nu var Thailand, hvilke danse de har, hvilke billeder, hvordan udtrykker de sig. Altså, socialantropolog, det handler meget om, hvordan mennesker har det sammen, og hvorfor de gør, som de gør. Mm. Hvordan har du sådan, altså har du nogle uddannelser inden for Asien, eller altså taler du sprog, for eksempel? Jeg er blevet undervist i Thai. Jeg kan til nøds forstå det, når jeg er dernede, men ellers har jeg haft en forskningsassistent. Ja. Og den gruppe, som jeg har startet med for 4 år siden, det er så deres, mange af dem kommer fra den samme landsby, og det er så den landsby, jeg har været med og lave feltarbejde i også. Mm. Så det er sådan en, det er sådan en hele cirkel at starte med det her i Danmark og så til Danmark. Jeg tænkte også lidt på faktisk til sidst, jeg vil vise jer nogle af de andre undersøgelser, der er lavet. Fortælle jer noget om, så er I sådan rimelig opdateret med, hvad der foregår på hele det her område i Danmark og sådan på et større plan. Men nogle af de myter, som jeg måske selv havde, inden jeg tog det op, og som jeg i hvert fald er stødt på, efter jeg er gået i gang med det, det er nogle af dem, jeg tænkte, vi kunne snakke om i dag, og som jeg også gerne vil høre sådan nogle af jeres meninger om, og som jeg ved at have undersøgt her og læst utrolig mange rapporter. Altså, der er simpelthen så mange af de myter, som man fuldstændig kan punktere. Og så er der også nogle af dem, som der til en vis grad er nogen hold i. Men dem kan vi kigge på. Men jeg har til i dag her fundet frem til 15 myter og forestillinger, som jeg ikke kan få bekræftet af nogle af dem, jeg har talt med. Nu læser jeg bare alle myterne op, og I kender sikkert rigtig mange af dem selv. Og ellers så må I gerne bidrage. Myte nummer 1, det er, at thailandske kvinder de offrer, og danske mænd de udnytter dem. Og en af grundene til, at man opfatter dem som offer, det er, at de alle sammen prostituerede eller sexarbejdere. Det handler ikke om kærlighed. Ægteskab, at thailandske kvinder rejser ud i verden for at gifte sig, det er noget helt nyt. Det har noget med globalisering at gøre, det er en helt ny ting. Nummer 5, de er alle sammen fattige. Alle thailandske kvinder kommer fra meget fattige hjem. Eller de er alle sammen gold diggers, altså de er ikke kun ude på at score kassen. De er alle sammen offer for trafficking, altså menneskehandel. De er fundet på nettet og købt. De forstår helt uden historie, altså det vil sige, at migration er helt nyt, og de kvinder, der kommer herop, har absolut ingen erfaring fra tidligere. De kommer direkte fra landsbyen. Man ser det som om, de kun er... kun eksisterer, når de kommer til Danmark. Man forstår ikke deres baggrund, og i øvrigt så ser man heller ikke, at deres migration i et mere globalt perspektiv. Migration, det er sådan et lidt underligt ord. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at forklare lidt, hvad det går på. Men det er faktisk, hvis man står indvandring og udvandring sammen,
så bliver det til migration. Så det er det, at mennesker bevæger sig fra et sted til et andet. Men ikke nødvendigvis, at de bliver integreret. Bare den bevægelse. Myte nummer 10, at alle ægteskaber eller danske mænd er voldelige. Og så er der en myte, som mange af de mænd, jeg har interviewet, har. Det er sådan en, der hedder, sådan er min kæreste ikke. Det kan godt være, at alle de andre kone eller kæreste er sådan, men sådan er min ikke. Så man må også ligesom kigge på, hvilke der er blandt ens egen gruppe, kan man sige. Hvad ligger i ordet sådan? Hvad siger du? Hvad forstås ved sådan? Alle de andre er kun ude på at score kassen, nå, sådan det, er min kæreste ikke. Nå, så gælder de andre, men ikke... Ja, ja, for eksempel. Og så er der den her forestilling om, at thailandske kvinder, de brænder alle broer bag sig, når de kommer, når de rejser ud i verden, at de faktisk flygter fra et eller andet. At de ikke har noget netværk i Danmark, at de sidder helt ensomme og alene, og at forældrene har solgt dem. Og så er der en anden en, som mange thailandske kvinder har, det er, at skandinaviske mænd er meget bedre end italienske mænd, eller spanske mænd, eller... Det er en god dag. Eller afrikanske. Det er godt, hvis du er her. Men hvis I har nogle flere, så sig endelig til. Det her er i hvert fald nogle af dem, jeg har stødt på rigtig mange gange. Og det er nogle af dem, som folk, er rigtig, der kender til miljøet, er rigtig irriteret over, at de altid bliver konfronteret med. Hvis vi nu starter med den allerførste, at thailandske kvinder er ofre, og danske mænd udnytter dem. Altså hvis man kigger på noget statistik, der er mange måder, man kan være et offer på, ikke? Men de thailandske kvinder er dem, som er alle indvandrerkvinder i Danmark, der først får et arbejde, og hurtigst kommer i arbejde. Og de er også dem, der hurtigst lærer dansk og er mest aktive på sprogskolerne. Og nu siger jeg ikke, at jeg har været ude på alle sprogskoler, men på de sprogskoler, som jeg har talt med, der er det helt karakteristisk, at de er meget aktive i forhold til det. Jeg har ikke mødt en eneste thailandsk kvinde, som ikke sender penge hjem. Og nu skal jeg sige, at en antropologisk undersøgelse er ikke en af alle thailandske kvinder i Danmark. Så vi sidder og tænker, det gør min kone ikke, eller ekskone eller kæreste. Så er det helt fint. Det gælder ikke dem, jeg har tænkt. Så noget af det, vi sidder og tænker, det passer lige på dem, som jeg kender, og nogle gange vi sidder og tænker, det passer overhovedet ikke. Den anden ting er, at det er ikke de svageste kvinder, der rejser. Altså, og det er ikke kun, gælder ikke kun i forhold til thailandske kvinder. Det er, hvis man kigger på migration på global plan. Det kræver rimelig meget mod at forlade sin landsby og rejse om på den anden side af jordkloden. Det er ikke de svageste, der bliver. Det er heller ikke de fattigste, der bliver. Først og fremmest kan det jo ind i stedet, hvor de kan møde hvide mænd eller falanger. Ja. Det er det første trin. Det er det første trin, de skal afsted. Og dem, der tager afsted der, selvfølgelig er der undtagelser. Ja. Men de allerfleste undersøgelser af thailandske kvinder viser, at det er dem, der er mest risikovillige, der tager afsted. Men de skal også ofte have været i et miljø, hvor de har tilegnet sig engelsk, før de kan tale med falanger og derefter. Så de skal jo... Ja, for at klare sig i et engelsktalende miljø, så skal man heller ikke komme fra det allermest regulerede miljø i sin landsby. Så det, der er sådan flere grunde til, at man i første omgang kan punktere den myte. Og så er der det, at det er selvfølgelig, når det bliver omtalt, som at thailandske kvinder er ofre, og det danske mænd er udnytter dem, så er det fordi, at det næsten kun opstår i medierne, når der har været nogle få cases, som handler om det. Og det kan jeg mærke, når medierne ringer til mig, de er stort set ikke interesseret i at høre om, når jeg siger, at der er rigtig mange, hvor det går fint. Det er sådan, nå ja, det er det, vi kan om. Kunne da ellers formode, altså alt den stund, at det er altså toppen af familiesammenføringer de sidste par år, det er jo sket inden for den thailandske gruppe, altså man kunne da godt forestille sig, at ligesom man begynder at interessere sig lidt mere for, altså andet end den der gamle historie, der har kigget det tror jeg også, det tror jeg faktisk også vil ske lige så langsomt, især hvis, altså der er mig, og så der er en 2-3 andre, der også sidder sådan med det, som prøver på at slå på det. Det er ikke fordi, jeg siger, at vi har enormt stor indflydelse, men hvis alle dem, der ved noget om det, altid holder fast i, at der er en anden side af historien. Så men du siger så samtidig, at det er lidt som at slå en byen, og det måske. Det kommer også an på, hvad det er for nogle journalister. Mm. Altså f.eks. når jeg har været inde og blive interviewet af P1 nogle gange, ikke? De er helt vildt dygtige. Altså, de respekterer virkelig det, man siger, og undersøger tingene inden,
Og så var jeg inde på TV2 News. Det er ligesom at være sådan en ko, der bliver malket for længe. Altså, de er overhovedet ikke efter. Altså, de har da helt egen mening om, at alle Thailands kvinder, de lyder. Det er det. Og, det, og selvom man prøver at sige, at det passer ikke. Og jamen, det er jo et eller andet sted, hvor samme kundegruppe som ekstra bedre slæser. Ja, det er jo pænt smert begavet, ikke? Ja. Typisk. Altså i hvert fald, så kan man godt mærke, hvilke medier. Der er en medier, jeg har lyst til at tale med, som jeg synes, det er fedt, når de ringer. Og så er der nogle af dem, hvor jeg tænker, at jeg, altså, så vil jeg læse det først, inden de ringer det. Og det har jeg nogle gange glemt, fordi jeg er for travlt. Og så, jeg har lavet ekstrabladet slogan, det hedder ekstrablad og top, hvor andre tænker, ikke? Ja, det er rigtigt. Det er meget rammende, synes jeg. Ja, det synes jeg. Især nogle af deres journalister. Jamen stadigvæk, altså både TV2 og ekstrabladet, altså ekstrabladet er jo, jeg ved ikke om det er den største avis i Danmark. Ja, den største avis. Men altså, selvom det er noget blad, vi skriver, så er det jo det billede, der bliver stående hos rigtig mange mennesker, som måske ikke har andre informationer. Så derfor er det jo ikke sådan fuldstændig ligegyldigt. Jeg har min holdning til Ekstra Bladet. Jeg vil godt sige hvorfor. Da min mor og min lillesøster og min moster indbrændte, så ville vi ikke give nogen interview til dem, så skrev vi, at det er fint, så får I, som I fortjener. Vi skrev, at hun er narkoluddet. Og så gav vi interview. Okay. Og det var simpelthen årsagen til, at min holdning til Ekstra Bladet, den er, som den er. Ja. Og det var, fordi hun brændte ind på Nørrebro, og det var sådan et sted, hvor der sådan var lidt kendt for at være det gang i gaden. Det er ikke lige at sige, at din holdning er forkert. Jeg siger bare, at det måske, det kan jeg også komme ind på det på et tidspunkt. Altså, det er måske interessant at finde ud af, hvor er det, de her myter egentlig stammer fra. Ja. Altså, de kommer vel ikke ud af ingenting. Nej, jeg kommer ind på det senere. Men jeg kan godt forstå, at du har et Ekstrabladet, hvis du har oplevet det. Jeg er heldigvis ikke blevet ringet op af Ekstrabladet endnu, men det er også tit, fordi at de selv laver deres undersøgelser, eller deres altså, de skriver selv. Jeg har jo så mange telefonnummer til thai-piger i avisen. De har mange kontakter. Ja, de har faktisk ret hvor kom vi til? Jo, så er der det her med, at de alle sammen er prostitueret. Og jeg foretrækker faktisk at kalde dem for sexarbejdere, fordi jeg synes, det er et arbejde. Og der er endnu flere. Der er så mange forestillinger knyttet til ordet luder og prostitueret. Men det er mere sådan en akademisk debat. Men altså, når jeg kalder dem sexarbejdere, så mener jeg egentlig prostitueret. Hver gang man prøver at regne det ud, så er der omkring mellem 15-20% af de thailandske kvinder i Danmark, som har prostitutionserfaringer. Det er et højt tal. Men det betyder altså også, at der er op til 85%, som ikke har det. Og det er altså også rigtigt. Hvad siger du? Og dem glemmer man. Og dem glemmer man. Ja. Jamen, jeg har den holdning, at de, hvor hende møder falanger, jeg ved godt, hvad falanger betyder selvfølgelig, ja. Hvor hende møder falanger kvinder, det gør de oftest på barne. Ja. Og så er det selvfølgelig deres veninder. Først ud i anden led, så er vi ude over det, men ellers, de fleste piger, de er i det miljø der på en eller anden måde, før de møder en mand. Ja. Det er så faktisk ved at ændre sig, fordi der er så mange heroppe. Ja, nu bliver det veninders veninder, ikke? Altså, ja, de præsenterer det kommer for direkte fra landsbyen. Ja. Men det er rigtigt, og det kommer også de 15-20%. Det kommer meget an på, hvordan man definerer det. Altså, hvis du har haft erfaring med det for 20 år siden, ja. Hvad så? Skal det stadigvæk klæbe til dig for evigt, at du har været på en bar en gang i Pattaya? Det synes jeg er uretfærdigt. Og de her semikærester, ikke? Altså sådan. Ja. Det er rigtig svært. Men hvor med sugar daddy i stedet for? Altså, var det ikke decideret pludselig? Ja. Altså. Har der været nogen udvikling i antallet? Altså, jeg kan huske, at jeg kørte en debat i Information. Ja. Om at sådan, altså, sådan, hvis man skal tage det for overskrift, men de sådan nærmest styrer Danmark. Altså, den gruppe af udenlandske kvinder, det er altså kvinder, der er flest af. Ja. Og i forhold til altså, østeuropæiske og nigerianske og sådan noget. Og der er også en stigning i det. Men en af grundene til, at der er en stigning i det, er også, at det er blevet forbudt i Sverige, som kommer herover. Hvad er blevet forbudt i Sverige? Prostitution. Nå, okay. Så den myte der også, at det danske mænd, der udløber thailandske kvinder, kan man også aflive, fordi det er faktisk thailandske kvinder, som for det meste styrer deres modeller selv. Ja, lige præcis. Ja, det er det. Ja, kvinderne finder det ene svage punkt ved mændene, hvor de kan bruge til at få penge ud af dem. Altså, hvad kan ellers få en mand til at rejse en halve jordklæde rundt og bruge sin. Men det er meget provokerende, når man
gange, hvor jeg har sådan skrevet om det og ude at holde især for kvindeorganisationer, det er meget, meget brugkendt for dem at høre, at roller nogle gange kan være op. Mindre division er nogle svin, og kvinder er nogle offer. Sådan er det. Ja. Ej. Og det er svært at punktere den ja. Myte. Ja. Så er det her med, at det ikke handler om kærlighed. Og det var jo en af de ting, som jeg fik test på website. Jeg har mødt rigtig mange, hvor det handler rigtig meget om kærlighed. Jeg har også mødt rigtig mange, hvor det ikke handler om det. Men hvor det handler om noget andet end vores definition af kærlighed. Tryghed. For eksempel at taknemmelighed over, at der er nogen, der vil være med til at give en selv og ens familie et bedre liv. Jeg tror, det handler om, at vi har en lidt for ensidig forståelse i Danmark af, at ægteskab, det handler altid om kærlighed, og det er kærlighed i første blik. Og i rigtig mange lande i verden, der har man for det første ikke de muligheder, at man kan vælge den, man elsker allermest. Og for det andet, så synes jeg, at der er mange måder, man kan have et kærligt ægteskab på, som ikke kun handler om, at man elsker hinanden, men også handler om, at man er trygge og taknemmelige og alle sådan ting. Men når det er sagt, og det skrev jeg også på websitet, så de thailandske kvinder, som jeg har interviewet, de har sagt, at det kan godt være, at de elsker deres mand nu, og det er helt sikkert på, mange af dem gør. Men det gjorde de altså ikke lige, da de mødte dem. Det kan godt være, de sagde det. Det gjorde vi andre jo heller ikke. Jeg elsker heller ikke, jeg elsker da heller ikke min kæreste, før jeg lærte den at kende. Nej, altså. Og hun bare har fået turistvisum i 3 måneder, før jeg sådan ligesom fandt ud af, om. Det tager noget tid. Det tog de 3 måneder at lære hende ordentligt at kende og elske hende, ikke? Ja. Det var da en prøvetur, kan man sige. Jo, man tager en chance, og man håber, at det udvikler sig til noget, ikke? Altså, det er vist meget kendetegn i alt, du kan kun tale fra mandens side, ikke? Altså, i starten, man har en kæreste, det er jo mere fascination og sjov og ballade, end det egentlig er kærlighed. Altså, ja. Det er jo et af de steder, hvor der er mest forskel på, hvad der bliver købt og hvad der bliver solgt, ikke? Altså. Kan man ikke stå ind i noget her? Vi har vores kulturelle definitioner af, hvad kærlighed er for en størrelse, som siger, vi har også nogle andre vilkår. Man siger, romantiske kærlighed i europæisk historie er jo sådan en forholdsvis ny opfattelse af, hvordan kærlighed skal være. Ja. Og som min oplevelse af, jeg har rejst rundt omkring i mange områder i verden, er, at det er ikke nødvendigvis det, man forstår overhovedet ved kærlighed i en masse andre kulturer. Altså. Ikke sagt på den måde selvfølgelig, at romantisk kærlighed ikke kan opstå. Men det er ligesom vores billede af den perfekte kærlighed, ikke? Ja. Hvor andres kulturer kan have nogle andre valuer. Ja, og at ægteskabet kan være en måde at få et bedre liv på. Sådan er det i rigtig, rigtig mange samfund. Det har det også været i Danmark indtil for blot 100 år siden. Der var den romantiske kærlighed jo altid ved siden af ægteskabet. Ja, og det har den jo godt været. Men det er i hvert fald en myte, eller en forestilling, som det er vigtigt at diskutere. Altså, hvad forstår vi egentlig ved ægteskab? Hvad forstår vi ved kærlighed? Og have mod til at kigge på nogle af ens egne forestillinger om, hvad man synes, det handler om. Og at man sagtens kan have forskellige ægteskaber, selvom at de måske ikke startede med kærlighed første blik. Fordi det er jo også den forestilling, som der hele tiden er via medier og film og sådan noget. Det er, at man skal. Vi har heller aldrig haft kærlighed til dem, de danske piger, vi har kommet sammen med fra starten. Nej. Det har jo også været fascinationen af det ydre, eller hvad der kom ud af munden, og så er det blevet til noget mere, og nogle gange er det endt med at flytte sammen. Jo. Og rigtig mange gange er det endt med, at man ikke er flyttet sammen. Ja. Jamen, det er nemlig den anden ting, at det der med at sige på, hvor stor er forskellen egentlig? Det er ikke nogen. Altså. Helt ærligt. Nej. Ikke andet end, at de selvfølgelig. Altså, jeg har boet sammen med 5-6 forskellige danske piger. Det har der kun været i starten af, sådan, jeg synes, det var vanvittigt spændende, og så synes jeg pludselig ikke, det var så spændende, men så flyttede man igen. Ja. Nå, men jeg siger bare, at forskellen til forhåbningerne kan måske være mere kulturelt. Jamen, og idéerne om ægteskab. Mm. Altså, idéerne om ægteskab i Thailand er helt klart anderledes, end de er i Danmark. Altså, der er på mange måder, synes jeg, et større. Altså, dobbelt. Der er også mere respekt om ægteskabet som institution på sin vis, synes jeg, at Thailand, samtidig med, der er det her med, at man kan sige, at man er gift, selvom man egentlig ikke er det. Jeg ved ikke, om det er for meget, så kunne du så sige, at det kan du ikke svare på, eller har ikke tid til at svare på. Altså, hvordan vil du sådan definere det typiske thailandske kærlighedsbegreb?
Thai for eksempel, Thai og Muay-Thai, de er næsten alle dem, jeg har snakket med, de har jo børn af første ægteskab, og altså, manden har smidt dem ud, når de blev efter 5-10 år, så fik han sin mere nøje, ikke? Altså, og de er jo ikke, altså, det sammenlignet med. Altså, sådan, altså, de forskellige rapporter og undersøgelser og sådan noget, som jeg har læst om thailandske ægteskaber, det handler rigtig meget om, om strategier. Altså, det handler om at blive giftet ind i nogle bestemte familier, eller det er planlagt. Jeg vil ikke sige arrangeret på samme måde, som man ser i muslimske miljøer, men det handler bare om en hel masse andre ting. Altså, det handler om at kontrollere nogle ting i landsbyen eller på tværs af landsbyer. Om at skabe nogle forbindelser, man gerne ser. Man ser en forbindelse mellem den her familie og den her familie. Det handler ikke kun om de to individer, som det gør i Danmark. Det handler om hele familier, det handler om hele landsbyer. På den måde kan vi ikke rigtig bruge vores kærlighedsbegreb. Det betyder ikke, at de ikke elsker hinanden, der er bare mange andre ting på spil. Men de bliver også nødt til at have familierne som socialt sikkerhedsnet dernede. De er jo giftet sig ind i et socialt sikkerhedsnet sammenlignet med Danmark. Ja, det er rigtigt. Men altså, er jo ikke afhængig af hinanden helt på samme måde her. Jeg læste i Bangkok Post, at det er ved at udvikle sig i Bangkok til, hvad skal man sige, den form for ægteskaber, som vi har her, og man mere og mere flytter sammen. Det er jo næsten utænkeligt ude i de små landsbyer, ikke? Jo. Det er i hvert fald ikke velset. Nej. Jeg kan se derfra, hvor min kæreste, hun kommer fra, der bliver man gift, når man har gået i seng med hinanden. Ja. Så bliver der pludselig meget travlt med, fordi det kan jo være, at det har båret noget frugt også. Ja. Og det skal altså ske inden for ægteskabets rammer, ikke? Og det er jo meget sjovt, fordi hvis man læser romaner fra Isaren for 100 år siden, så er det stadig de ting, der kører. Ja. Så det er den anden ting, det er altid skelne mellem Isaren og Bangkok, det ved jeg selvfølgelig godt. Men det er en anden ting, der også kører i Danmark, det er, at Thailand, det er Thailand. Og det er det. Der er forskel på, om man kommer fra det ene eller andet sted. Jamen så er der det her med, at de alle sammen lydfattige. Alle dem, der kommer. Og så det er der bare at sige, der er ikke, det er ikke nogen af de fattigste i min undersøgelse, og heller ikke mange af de andre undersøgelser, fordi at det kræver ressourcer at rejse til den anden side af kloden, også selvom manden betaler, men i første omgang at komme til Pattaya, eller på en eller anden måde opnå det engelske kendskab. De aller fattigste i landsbyerne, de bliver som regel i landsbyerne. Det er sådan dem, der lige er nogle af forskellige måder at lave klasseinddelinger på i det thailandske samfund, men de har ret godt selv styr på, hvem der tilhører de fattigste, og de er lidt mere fattige, og de er lidt mindre og sådan noget, ikke? Og det er altså ikke dem, som de selv definerer som de aller fattigste, der tager afsted. Det betyder ikke jo, at de overhovedet at de har lidt mange penge som os. Altså, det er ikke sådan, at de bare burde blive hjemme, fordi de kan sagtens klare sig hjemme. Sådan er det jo ikke. Men det er bare ikke mennesker på sultegrænsen rejser ikke op på den anden side af jordkloden. Og det gælder ikke kun for Thailand, det gælder også for Afrika og Latinamerika, at mennesker, der sulter, det er ikke dem, vi ser i Europa. Det er dem, der lige er lidt mere vindløsning, kan man sige, ikke? Hvordan med uddannelsesniveau? I Thailand? Ja, Thailand, som kom til Danmark. Hvordan ligger det? Altså, i min undersøgelse er der ikke nogen af dem, der har over 7. klasse. Og det er, altså, thailandske kvinder er af alle de udenlandske kvinder i Danmark, dem, der har den dårligste uddannelse. Okay. Jeg kender en thailandsk kvinde, som er økonomisk uafhængig, som har en kæreste i Nordjylland. Nej, undskyld, er mellem russiske og sydøstasiatiske kvinder, er de dem, der har det dårligste. Okay. Ikke i forhold til de muslimske kvinder. Russiske også. Uafhængig af holdet. Ja, det er rigtigt. Jeg kender en arkitekt, der helt frivilligt har en mand af kærlighed, som bor i Nordjylland, og hun bor i Bangkok, og så mødes det så. Og han skal ikke stille garanti for hendes visa eller noget. Hun går selv ned og laver det, får det på en dag, fordi hun kan vise en bank på, hvor der er rige penge på. Ja. Ja, der er forskel på. Og hun er veluddannet. Ja, og der er nogle enkelte veluddannede i Danmark. Og jeg faktisk nogle gange ønsker, at de udtaler sig. Gennem thailandsk jurist, som er gifter. Ja. Jeg synes, det er vigtigt, at der kommer sådan nogle talskvinder. For eksempel der, der var stillet op til vand i Odenses omgangsplads der. De mangler ligesom alle andre indvandrergrupper. De har sådan nogle talskvinder, der stiller sig op og er deres talsperson og sådan noget. Thailand har ikke nogen, der taler deres sag. Det synes jeg, der mangler. Er det ikke tradition for at hæve sig? Nej, det er jo. Men altså, det har indvandrere sådan set heller ikke haft i deres indvandrere. Altså, der er også meget
Og det er enten præsten eller også, at skolelærerne er bestemt. Nej, ja, det er jo mænd, der er fremme i andre indvandrerkredse. Ja, det er rigtigt. Den er der ikke så mange. Jeg ved ikke, om I hørte om Nasser Carters interview efter en dag med, da han kom til Danmark, der havde et meget stort billede af sig selv, sådan i den størrelse. I bare overkroppe og se mig hænge, og det synes hans danske venner var ret forfærdeligt, at han hænger, hans muslimske venner synes, det var et fremragende billede. Jeg er så kommet ned i fire størrelse nu, fordi nu er han ved at inspirere sig. Ja. Og det var i monopolet i går. Ja, men altså, jeg synes, det ville være rigtig fint, hvis nogle af de veluddannede thailandske kvinder, de turde springe ud og tale måske nogle af de mindre veluddannede kvinders sag i Danmark. Men jeg har en forestilling om, at nogle af dem, som nogle af de unge kvinder, som er sådan i midten af 20'erne, som er kommet herop og er blevet opdraget af en thailandsk mor og en dansk far, nogle af dem er faktisk ved at være virkelig, virkelig veluddannede. Og jeg har talt med en del af dem om, at jeg synes, de skulle prøve at skrive nogle artikler, melde sig på banen, også som rollemodeller for dem, det, der ikke har den hjælp. Jeg kan sige, at der er en enkelt en på DTV, som er noget fremme i skolen. Der er flere meget velformulerede thailandske piger. Der er PAFA, ja. Så er der den der Tarabat, tror jeg, hun hedder. Ja. Meget velformuleret. Altså. Men jeg så spørger min datter, hun er 24, så spørger om hendes veninder også, om de vil være med. Så siger de nej. Altså, de siger, at det er nogle gamle grise. Jeg har sendt en link og sådan noget, og de har været en kigger til dem. De synes ikke, de kan relatere sig til diskussionen. Så er så starter med Kim, måske skal lave en andet for unge. Altså, hvis man kigger på Arto, har de jo det helt deres helt eget forum derinde, hvor de ligesom kommunikerer igennem det, og man skulle lave et eller andet, hvor de unge tager kunne færdes i. Men det er ligesom strandet her. Ja. Det er jo nok, når der nok stemmer til dig og så videre, og der er arbejdskraft til dig. Kan jeg gå videre? Jamen så er det den her forestilling om, at de er ofre for bindehandel. Det ved jeg selvfølgelig godt, at jeres kroner ikke er. Men altså, nogle af de allerførste bøger, som udkom om det her, som på internationalt niveau, deres udgangspunkt var, at de her ægteskaber handlede altså om bindehandel. Ikke nødvendigvis kriminelt på den her måde, at der havde været kriminelle indover, men at det handlede om, at de var købt og betalt. Og altså, selvom at man betaler en flybillet, eller stiller kaution, eller et eller andet, det er tit nogle af de eksempler, der bliver brugt, så er der stadig en tale om kvindehandel. Men det er sådan en myte, som ser mange organisationer i Danmark går ud fra. Det er fordi, at det nogle gange er blevet brugt, også i europæisk sammenhæng, ægteskabet er blevet brugt, altså det, man kalder trafficking by marriage. Sådan at man laver en eller anden underhåndsaftale, så former ægteskaber, og så af den vej kan man blive indrullet i et prostitutionsmiljø for eksempel. Men det er også simpelthen så få eksempler på, at man kan ikke, det er uretfærdigt at blive ved med at koble de to ting sammen, men det er der altså stadig rigtig mange mennesker, der gør. Jeg har to eksempler på, at der har været nogle penge, men det har ikke været prostitution nogen af stederne. Det ene sted, der kom hun op og kunne arbejde på en restaurant. Der arbejdede hun i 8 år til en meget, meget lav løn. Men havde fået betalt sin flybillet, og hun kunne simpelthen ikke lide at gå, hvad skal vi sige, ejeren af den der restaurant imod, fordi han havde hjulpet hende ud af og hjulpet familien og de der ting. Det havde intet med prostitution at gøre. Og min kæreste, som kom i marts måned op, fik en af hendes klassekammerater nede fra Bangkok, er også deroppe. Og der vidste manden ikke, at hendes kusine rent faktisk skulle have 400.000 fat for at have hjulpet med papirarbejde. Det er stadig ikke prostitution, hun render med aviser om natten og gør rent om dagen. Ja. Så det har intet med prostitution at gøre, men der er nogen af de der thai søstre og kusiner og sådan noget, som tager sig lidt godt betalt for at hjælpe deres kusiner og sådan noget. Men det handler ikke om prostitution. Nej, det der, jeg synes, der er problemet ved det, det er, at så kommer man ikke til at snakke om, hvor svært det er at komme ind i Danmark. Så kommer man til at snakke om, at det handler om onde kriminelle mænd, som... Det er så kvinder, det her. Ja, det er så. Men det er jo ikke det, det handler om. Altså, ja. Det handler om, at det er så svært at komme ind i Danmark efterhånden, som man laver alle mulige mærkelige for at komme ind, ikke? Ja. Så jeg synes, den der myte, den bidrager meget til, at der er en masse ting, som vi ikke kommer til at diskutere. Jeg tror ikke, det handler ret meget om prostitution, men jeg tror faktisk, at nogle af tegnene udnytter hinanden lidt.
Det sker meget. Det er sker, tror, man ved, altså, de udbytter hinanden helt vildt. Ja. Specielt op i Nordjylland er der en hel del af det der snak i hvert fald. Ja, det er der. Jeg ved, jeg kender kun lidt til det københavnske, ja. Men derop, der er der godt nok nogle af dem, som udlænger hinanden rigtig grimt. Ja, det gør de jo også med deres lån til hinanden, og det ved jeg, ja. At de gør. Ja, det gør de. Ja, det styrer jo mafia-lignende. Med pengeopkrævning, ikke? Altså dem, som har penge, låner ud, og de har så nogle betjeningsfolk, som jeg har hørt, så er det grimme historier. Ja. Folk, der er på totalt smadret deres hjem, og har fået voldtaget konen, mens manden har været siddet med en pistol i munden på en kokain-gæld og noget spillegæld. Men det her med lån i Thailands miljø, det knytter sig også historisk til Thailand og til Sydøstasien. Altså det er at optage lån er ikke, det kender jeg måske også selv, men altså i alle historiske dokumenter, der er lån en stor del af den måde, man har fået hverdagen til at hænge sammen på. Så altså, der er ikke nogen thailandske kvinder, jeg kender, der ikke optager lån, medmindre det er dem, der efterhånden er så meget muffen, at dem, der låner ud. Men det er bare et spørgsmål om at knytte nogle traditioner, man har i Thailand, og så er med herop. Så det er ikke så mærkeligt, at der er nogen, der kan blive indfanget i det. Fordi det er ligesom en, jeg ved ikke, om man skal sige, det er en del af kulturen. Men der er i hvert fald en meget specifik lånekultur i Thailand. Jamen så er det her med, at de er helt, de forstås helt uden historie. Og migration er helt nyt fra Thailand. Og de kvinder, der kommer, har ingen erfaring. Altså, de er sådan helt, hvad kan man sige, uskyldige og naive og kommer op til mænd med en masse livserfaring. Stort set alle de undersøgelser, der er lavet, inklusive min egen, viser, at de thailandske kvinder, de har masser af migrationserfaring, inden de kommer herop. Enten fordi de har været i Thailand, eller fordi de har været i Bangkok, eller fordi de har rejst rundt i Thailand, eller de har været i Taiwan, eller Mellemøsten, eller et eller andet, inden de kommer til Danmark. Så det er, selvom der er ved at ske en ændring i forhold til, at mange kommer direkte fra landsbyen, så er det stadigvæk hovedparten har været andre steder, ligesom du sagde, sådan en rampe, en 3-trinsraket eller en 4-5-trinsraket, inden de kommer til Danmark. Så det er kvinder, der har en vis erfaring ud i livets forskellige for- og bagsider og har været forskellige steder i verden. Og det synes jeg er ret vigtigt at have med, at det er kvinder, som har turet noget i mange forskellige sammenhænge. Jeg ved ikke, hvordan det passer til de... Men det er jo også et kæmpe spring for en pige at tage ud i verden til... Hun ved jo ikke, hvad hun kommer ud til, så det kræver eddermame ben i næsen. Og hvad hedder det, at tage så afsted hen. Hun ved aner ikke, hvor hun kommer ud til. De skal være modige, ja, for at de gør det. Men der er så faktisk en del af dem, der allerede lidt har turde tage springet. Og den anden ting er, det er, at de allerfleste kvinder i Thailand har det været sådan historisk, at udviklingen har været kvinder i 20'erne og 30'erne, 40'erne og helt op i 50'erne. De sad på en oksekære. Og så transporterede mændene dem afsted. Det var ligesom deres migration, kan man sige. Det var sådan, at når en landsby, når man havde udnyttet jorden der, eller der var for mange, så flyttede man 20 km, 50 km, sådan er rigtig mange landsbyer i Sarn opstået, men man flytter hen til det næste sted, hvor der har været vand eller skov eller et eller andet. Og så bliver kvinderne sat op, og så tager man afsted med alle ens pakkenilliger. Så det næste skridt for i kvinders migration, det skete især i 80'erne og 90'erne, hvor alle fabrikkerne omkring Bangkok opstod, og kvinderne fra især de unge piger begyndte at tage bussen ind og blev nærmest rekrutteret ude i især. Ja. Jeg tror faktisk, den første migration begyndte, da amerikanerne var i USA, altså i Bangkok, og i Pattaya, hvor de kom herinde. Jeg havde deres base der. Du findes med Korea-krigen, eller hvad? Ja, det er der. Og de baser, der startede med, hvad så senere udviklede sig, Pattaya og så i gamle pige, Balaysia Hotel, og det var tidligere sådan et, der var en arm. Jamen, det er rigtigt. Men det var ikke i så stort omfang.
Men det er sådan en sideløbende udvikling, der startede på det tidspunkt. Men i fra Isang og ind til fabrikkerne i Bangkok, der er det 100.000 kvinder, der rejste ind. Og jeg kommer lige tilbage til det der med Pattayas udvikling lidt senere. Men mange af de kvinder, som rejste ind dengang, er nogle af dem, der er i Danmark i dag. At de som helt unge kvinder, i hvert fald i det område, hvor jeg har været i Nordjylland, der er mange af dem, der faktisk kommer, når de er i midten af 30'erne, og har været med til nogle af de arbejde med nogle af de fabrikker i Bangkok, inden de kommer op. Så mange af kvinderne i Danmark er faktisk meget godt billede på den migrationshistorie, der er i Thailand, hvor kvinderne har startet med oksekære til de nu tager fly ud i verden. Den anden del af migrationshistorien omkring dem er, at mange af dem har fædre, som har været i Saudi-Arabien og Taiwan og Malaysia og sendt penge hjem. Og det går meget typisk igen, når jeg har interviewet kvinderne, at de fortæller om at deres far tog afsted dengang, at de var børn eller teenager. Og det gør også, at nogle af de kvinder, der kommer fra familier, hvor fædrene eller onklerne ikke tog afsted, de tager heller ikke afsted i dag, fordi at man får ligesom den erfaring fra sin familie om, at det er den måde, at migration er en måde, man kan tjene penge på. Jeg ved ikke, om det gælder ved jeres, men prøv at spørge, om det ikke passer med nogle af de thailandske kvinder, I kender, at deres fædre tog afsted i 70'erne, 80'erne. Thailandske mænds migration er ved at falde nu, og de thailandske kvinder stiger bare helt vildt. Så det er sådan, de har sådan krydset hinanden. Men det er sådan et meget interessant eksempel på hvordan nogle af verdens tendenser passer ind i nogle af de her kvinders liv. Men i hvert fald så kan man godt punktere myten om, at det er kvinder uden erfaringer, der aldrig har hørt om migration før. Migration er en måde, man tjener penge på i Thailand, og det er det for rigtig mange familier, for enten man rejser ud i verden, eller man bare rejser til Bangkok. Det har vel også et omfang, så man skal være meget lidt thailænder for aldrig nogen, som har hørt om det. Altså, det er noget, man der både bliver talt og skrevet om, så det er jo ikke en kære for forhold. Det er rigtigt, men stadigvæk så er der forskel på, i hvert fald i min erfaring, så er der forskel på, der kan være et hus i landsbyen, hvor de traditionelt kun har rejst rundt lige i provinsen og arbejdet. Og så om en far har været helt i Taiwan. Også fordi han, altså så omtaler de ham ofte som sådan, ja, han har været ved at se verden. Og det kan man godt tænke på ens egen familie, hvis der er en, der har tur at gøre nogle ting. At man prøver at leve op til det også selv. Så er der det her med, at alle ægteskaberne er voldelige. Det er en god nok. Ja, se min blod. Det får jeg altid at vide. Ej, det er faktisk ikke mændene, der slår det. Prøv at se thailandske film. Der slår, de slår altid hinanden. Ja, det er rigtigt. Det er lige meget hvad for en, og lige meget romantisk og sukkersødt der, så der er altid en mand, der knatter sin kone, ikke bare på spænden. Ja. Det er voldeligt samfund. Jeg undrer mig helt vildt over, at man i det land vil tillade film. Eller kvinder, de altid får tæsk. Ja, og kvinder, det slår børn. De tævede deres unger for et godt ord. Ja, det gør de sådan set lidt stadig en gang med den lille pind der, ikke? Ja, men der hænger altid sådan en svirp i thailandske familier, ikke? Ja. Det er ikke noget, du siger kone. Nej, jeg har sgu set mange børn lige få en over benene, når de tisser i bukserne eller sådan noget, ikke? Ja. Det har jeg set rigtig mange gange. Det er et voldssamfund. Ja, det er det. Og når et mor koster 1.500 kroner, ikke? Altså, så kan man regne ud, hvad? 500 baht kan du få det for. Jeg plejer, men i hvert fald, når man taler om det i en dansk sammenhæng, så er de kvinder, som har forladt en thailandsk mand, har tit gjort det, fordi han slog dem, eller han drak. Så den der forestilling om, at de kommer fra fattigdom, men ordentlige mænd, op til danske mænd, som så slår dem, den passer ikke. Nej, jeg tror ikke, der er mange danske mænd, der slår deres kone. Men altså, det er thailandske kvinder, er den gruppe af sydøstasiatiske kvinder, som oftest kommer på krisecenter. Men man skal også gennemgå et tital, fordi at det, at man kommer på krisecenter, det betyder ikke, at man er blevet slået. Det kan også betyde, for dem jeg kender, der har været på krisecenter, der er nogle af dem, der
er blevet slået. Men ellers betyder det oftest, at det er sammen lige om lidt, at det er fordi, de er boligløse. Ja, de bliver ikke registreret. Man har netværk i Danmark, så kommer vi ud. Ja. Vi har ingen veninder eller venskaber ud over deres trævenner. Nej. Og de kan ikke hjælpe dem. De skal helst ikke sove ud, indtil de finder noget. Ja. Jamen, jeg vil sige, nu siger du det største tal. Er det procentvis, eller er det tallets størrelse? Fordi det har jo lidt at gøre med, hvor mange tajer der er i Danmark, og hvor mange andre østasiater, der er i Danmark. Det er i forhold til, hvor mange tajer der er i Danmark. Og det er procenttallet? Ja. Kommer der rigtig mange tajer på krisen? Altså, det kommer an på, hvordan man kigger på tallene. Sammenlignet med danske piger? Hvad siger du? Sammenlignet med danske piger? Nej, ikke sammenlignet med danske piger. Men det er det højeste tal. Det er ret svært at aflæse de der tal, fordi at det kommer an på, hvor mange dage de har været der, og i forhold til hvilke grupper og sådan noget. Men thailandske kvinder er den gruppe, bortset fra muslimske kvinder, som kommer der oftest. Og derfor bliver de tit refereret til, altså også ud over danske kvinder. Danske kvinder er dem, der kommer mest, og så kommer muslimske kvinder, så kommer thailandske kvinder. Procentvis også i forhold til befolkningsstørrelsen. Du siger, de er overrepræsenteret i forhold til. Ja, det er de. Men derfor så skal man stadig kigge på, af hvilke grunde de kommer der. Og de kommer tit ikke med i de her. Kan man ikke også læse ud af, altså, at de i virkeligheden er stærkere kvinder end mange andre? Fordi de finder sig jo heller ikke ret meget, kan man sige. Nej, de skrider ligesom. Ja, de går lidt hurtigere, fordi de siger, det her, det gider ikke at leve i. Og så er de væk. Ja. Jo, altså det er jo sådan lidt svært, især nu med den nye lov med, at man skal være ægteskab i 7 år, ikke? Jo. De kvinder, som er i et voldeligt ægteskab, altså jeg synes, det er forfærdeligt med 7 år fra en. Det er så mange år, man skal holde et eller andet forfærdeligt ud for at få lov til at blive der. Ikke? Men det er den anden grund til, at det kan være svært at måle på krisecentrene, fordi at der er nogen, der simpelthen ikke henvender sig på krisecentrene. Så det er et mørketal. Vi ved reelt ikke, om det drejer sig om meget færre, fordi at mange af dem i virkeligheden bare er boligløse, eller om der er mange flere. Fordi de ikke henvender sig, fordi de er bange for 7-årsreglen. Men omvendt, så 7-årsreglen gør så også, at de nok ikke tager en eller anden idiot bare for, at jeg kan holde det her ud i 2 år. Så ja. De bliver nødt til at elske ham, før de flytter sammen med ham, eller har en idé om, det her kan blive til noget. Ja, det er rigtigt. Men altså for eksempel en af mine rigtig gode kontakter, som er heroppe på det her frimod til Fritvisum, hun troede, hun havde en god kontakt, da hun kom herop. Og skulle helt sikkert giftes med ham, hendes moster havde bundet ham, ikke? Og så kan de bare ikke, de kommer ikke rigtig godt ud af det med hinanden, og han vil ikke være med til at sende 1000 kroner om måneden hjem, han vil kun sende 500. Det vil hun ikke være med til, og det vil moster heller ikke være med til. Så lige pludselig så har de faktisk kun 5 uger til at finde en ny, ikke? Men så 7 år jo lang tid, så er det også bedre, at hun kommer hjem, altså. Det kan man sige. Det er ikke deres perspektiv, men det er rigtigt. Det var en katastrofe, at hun skulle finde. Ja, altså. Men de har, altså, mange af dem, jeg kommer ud ved, de synes for eksempel, at det er uretfærdigt, at filippinske kvinder kan få et au pair-visum, fordi det gør, at de har meget længere tid til at finde en mand i forhold til thailandske kvinder, som er rigtig svært ved at finde et au pair-visum, og så har de kun 3